The Slow Spring, som vi nu skal høre, er et ungdomsværk, faktisk et af mine allerførste, skrevet i 1977. Det er for solokvartet og kor, og vi viser Mortens forbindelse bagud til Tristanus på den måde, at solokvartetten i dag består af fire medlemmer af det gamle Tristanus. Må jeg lige se, hvem det er? Ja. Ja. Mens koret altså er Mortens dygtige kor med det underspillede navn Sokkelund Sangkor. The Slow Spring tager udgangspunkt i Tom Christensens digt Det Langsomme Forår. Jeg har forsøgt at ramme den stemning, som vi føler hvert år, når foråret gang på gang lader vente på sig. Solokvartetten, der symboliserer foråret, forsøger at bryde igennem, men bliver i flere omgange holdt tilbage af koret. Stykket er tilegnet Thomas Morley, engelsk komponist fra 1500-tallet. Han leverer nemlig det musikalske råmateriale i form af madrigalen Now is the month of May. Og som det sker hver år med foråret, så er der også her en happy ending. Now is the month of May, when let's all play.
næste stykke hedder Jubilate Deo. Det er kirkemusik i form af en lovsang til Gud. Det er et uddrag af en samling, der hedder Tre Lyse Motetter i Stereo. Lyse, fordi det er optimistiske tekster, altså lovsange. Og i denne motet er lovsøgningen så ekstrem, at vi ikke nøjes med at synge Jubilate Deo. Vi synger Jubilalalala til Deo. Motetten er teknisk krævende. Det er derfor, jeg har givet den til Morten. Den bliver ofte brugt som bunden opgave ved korkonkurrencer rundt om i Europa. Jubilate Deo, mistero, jubilalalalate Deo. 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 Jubilate Deo omnis terra. Jubilate Deo omnis terra. Servite Domino, servite Domino, servite Domino, servite Domino, servite Domino, servite Domino. Næste værk hedder Salme 151. Det er en bestilling fra en tysk violinvirtuos, Ida Wieler. Hun ville indspille en CD med værker for soloviolin og kor. En ret speciel besætning, som der ikke findes mange eksempler på i musikhistorien. Skaberen sender smukke toner, følelser og stemninger ned til os, menneskeheden. Violinen, som jo er et guddommeligt instrument, er budbringeren. Den sender smukke, men også indimellem krasse, alvorlige, uheldsvangre toner ned til menneskeheden. Måske er der noget med klimaet her. Og menneskene reagerer på forskellige måde, nogle gange blidt, andre gange modstræbende og aggressivt. Værket får her sin uropførelse i Danmark, og til rollen som skaberens budbringer har jeg valgt en underskøn, talentfuld violinist, Michaela Høj.
Sokkelund Sangkor og Morten Schult Jensen slutter deres afdeling med to Carl Nielsen sange. Oprindeligt sange for en solist med klaver, men jeg har arrangeret dem for kor. Skal blomsterne der visne med tekst af Helge Rode og solnedgang med tekst af I.P. Jacobsen.